Outercore er isolerende, lavet i uorganisk materiale og lever op til fremtidens krav om bæredygtighed. Vigtigst af alt sikrer den hurtig montering og færre omkostninger. Ved bestilling af Outercore oplyses blot vinduets mål. Så leveres det hele beregnet, opskåret og lige til at montere. Easy On hjørneprofilerne klipses på og skrues sammen med 4 skruer i hvert hjørne. Kassetten placeres i murhullet med Outercore Easy On monteringsbeslag, sættes i lod og skrues fast med Outercore skruesæt. Rammen kan stabiliseres med Outercore Easy On skråstiver. Kassetten fuges i den specialstøbte fugerende. Afhængig af væggens struktur kan man benytte Outercore Special fugebånd i kassettens fugebåndsfals. Fugebåndet er udviklet med en særlig membran, der gør den både luft- og diffusionsåben. Vinduet skrues i på samme måde som ved normal vinduesmontering. Afslutningsvis monteres Outercore Special fugebånd mellem kassetten og vinduet.